hvor lokaltid er 15:30, og vi landede i henhold til vores tidstabel. Af sikkerhedsmæssige hensyn bedes du beholde sikkerhedsbæltet fastspændt, holde stolryggen og bordet lodret og bryststøtten opslået, og lade større elektronisk udstyr, eksempelvis en bærbar computer, blive på sin plads, samt hold flugtvej fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Vær forsigtig, når du åbner bagagehylden, så bagagen ikke falder over. Og på vej ud af flyet bedes du være opmærksom på niveauforskel mellem flyet eller. Rygning er først tilladt i et afmærket rygeområde. Inden du forlader flyet, kontroller venligst, at du ikke efterlader personlige ejendele ombord. Vi hos SAS er glade for, at du flyver med os i dag. Indtil vi ses næste gang, siger vi tak og farvel. Welcome to Los Angeles, where the local time is 3 p.m. and we're landing